Dare Aviation er en virksomhed i konstant vækst, og derfor søger vi løbende nye, kompetente og entusiastiske medarbejdere til at styrke vores afdelinger. Vi har eksisteret i mere end 40 år, og vores dedikerede kollegaer har et højt niveau af erfaring og certificeringer. Vores services spænder bredt fra motor- og flyreparationer, vedligeholdelse af komponenter, NDT-opgaver til salg og meget andet. Så spændende udfordringer har vi en masse af. Vi arbejder efter princippet frihed under ansvar, hvilket vi tror på styrker vores indre motivation. Vi er bevidste om hinandens styrker og bygger gerne videre på dem. Med forretningen for øje formår vi sammen at nå vores budgetter og resultater. Bliver du vores nye kollega, vil du være en del af et godt fællesskab med skønne kollegaer, som med deres faglige stolthed brænder for deres job i flybranchen. Lyder dette som noget for dig, så hold løbende øje med vores jobopslag eller send os en uopfordret ansøgning. Vi glæder os til at høre fra dig.